super velkommen til min kanal. Jeg indtil videre ligger ikke særlig god plads. Det var sgu lidt til han her. Ja, sådan. Jeg nåede lige at få ham. Kom. Ja, sådan. Han fik det så ikke. Nå. Ej, det er tæt på, at jeg fik ham. Ham får jeg sgu bare. Satans også. Nå, jeg skulle fandme til at sige. Jeg skulle have nakket den omvendt der. Så har jeg fået en lille... Sådan. Har vi en heroppe også? Det har vi det. Nej! Fuck! Ej, det må I godt i morgen. Det var fandme dårligt. Hold da kæft, mand. Så er jeg sniper. Indtil videre har jeg M-pladsen. Jeg håber, de bliver bedre. Hvor fanden bliver han en til dag? Døde han? Ham der, han er i hvert fald en. Oj, det var tæt på, jeg rammer. Oj, der var han. Der kom sgu bare mere. Lad os se der. Hvor vi må komme lidt. Ej, hvad fuck sker der? Ej, nej. Jeg rører længere og længere ned. Hold nu kæft, men det er rent. Sådan. Så er jeg lige over det. Nå, fuck nederen. Er det førstepladsen på deres hold? Yes. Jeg har glemt at sige, at det er en armrace, jeg er i gang med. Hvis I kunne se det, eller hvis I ikke vidste det. Spring over. Ej. Dårligt. Nå, det er en, ham der lige nakker mig der, det er en fra min det er en fra min klasse, der er flyttet skole. Han fik mig sgu. Det er fandme ærgerligt. Lad os se, hvornår han kommer op. Ej, nej. Hvilken jeg render sgu bare efter ham. Hvor bliver han af? Jeg skulle vist... Jo, der. Ja, sådan. Ej, kom igen. Det var fandme. Det var ærgerligt. Jeg skulle stadigvæk nå at få den første. Det var en. Jeg vil lige prøve. Satans også. Ja, sådan. Rev nu for helvede. Hvor fucking svært kan det være? Nej, en handicappet. Tak. Det var min ven Lasse. Ha! Så kan han lære det. Og lol, ham fik jeg en til. Det var lidt nakket. Og det var så min ven Lasse igen, der nakkede mig. Det var... Lad os se. Sådan. Hvem nakker vi her? En af dem, der hedder... sådan. Guldkniv. Kan jeg vente? Nej, hvor var det dumt. Hold nu kæft, mand.
Guldkniven igen. Skal det over os? Sådan! I win! I win! Woo! Sådan! Skal det gøres.